Jeg hedder Mikkel Grevsen, jeg er 27 år, og jeg er musiker og spiller jazz. Min passion for jazz startede meget naturligt med, at jeg begyndte at spille trompet. Og trompeten ligger sig jo enten tit i det klassiske miljø eller i et rytmisk miljø. Så det startede vel, da jeg var 15-16 år, tror jeg. Jeg har spillet trompet, siden jeg var 7 år, men i starten var det meget sådan noget marchmusik og klassisk musik. Og så kom jeg over og spille rytmisk musik og jazzmusik, da jeg var på efterskolen, 15 år måske. Jeg spiller jazzmusik, fordi jeg er vild med den åbenhed og den spontanitet, som jazzen giver plads til. Man kan slippe lidt den her stramme form, som findes i mange andre former for musik, og ligesom bare lade spontaniteten rulle ind over sig. Jeg spillede på Copenhagen Jazz Festival første år for 5 år siden, tror jeg. Og der spillede jeg 9 koncerter. Og det var meget overvældende for mig. Jeg var faktisk ikke specielt god til at spille jazz på det tidspunkt. Det ved jeg heller ikke, om jeg stadigvæk er helt vildt god til, men jeg spiller det i hvert fald. Og det var så fedt at se den der den glæde i folks øjne ved, at der bare er så meget musik i byen. Og som musiker er det helt fantastisk, at hele tiden have en lille hvidvinsboks på, og cykle rundt fra det ene spillested til det andet, hvor der bare hver sted er glade mennesker, og det er alt fra 5 mennesker til 500 mennesker. Men det er en meget, meget stor oplevelse at spille på jazzfestival, og være en del af hele miljøet i de 10 dage. Og så i år skal vi spille med Søren Ulrik Thomsen og Det Glemte Kvarter, hvor jeg spiller trompet og althorn i, og jeg synger faktisk også. Vi skal spille ind i skuespillehusets foyer, og det tror jeg bliver en rigtig, rigtig fed oplevelse. Og så jazzfestivalen har jo de her officielle scener, som skuespillehusets foyer-scene er en af. Og det er jo bare en stor ære at få lov til at spille på en af de officielle scener. Specielt når det er sådan en dejlig scene. I 2013 blev Søren Ulrik Thomsen og Det Glemte Kvarter indstillet til en Danish Music Award Jazz for årets danske vokaljazzudgivelse. Det var selvfølgelig en meget, meget spændende tid op til selve uddelingen af prisen. Og der er mange tanker, der ligesom florerer i hovedet. Fordi det er jo, hvis man synes, man har lavet et godt produkt, så er det jo ligegyldigt, hvad andre folk synes. Altså om det er godt eller dårligt. Men en award er jo alligevel et stort skulderklap. Så da vi sad inde på Avenue T-teateret, og vores navn pludselig blev råbt op, at vi altså havde vundet en Danish Music Award for årets danske vokaljazzudgivelse, så var det selvfølgelig en meget, meget stor fornøjelse at gå på scenen og blive bifaldet og hyldet. Og det er en aften, der stadigvæk kan give mig guldgysninger, når jeg tænker tilbage på det. Min fremtidsdrømme for at spille musik og for at spille jazz, det er sådan set, og det kan godt lyde lidt søgt, men det er sådan set at holde sindet åben for nye muligheder. Men jeg håber virkelig, at jeg kan holde fokus og blive ved med at få nye idéer.
og blive ved med at finde glæde ved at spille musik. Thank you.